Hej, du har klikket ind på værktøjet Kernefortælling. Kernefortælling er et af de 10 værktøjer, som indgår i FOA's og LOF's fælles værktøjskasse til arbejdet med rekruttering af frivillige til bestyrelsen, udvalg, enkeltopgaver og andre frivillige opgaver i jeres aftenskole eller forening. Jeg hedder Lene og kommer fra LOF. Og jeg hedder Marlene og kommer fra FOA. Det er os, der står bag arbejdet med værktøjerne. De 10 værktøjer kan på forskellig vis hjælpe jer til at komme i gang med overvejelserne omkring, hvor I kan have brug for frivillige hænder, hvorfor man skal være interesseret i at være frivillig hos jer, og hvordan I finder eller rekrutterer frivillige. I værktøjskassen finder I nemlig værktøjer, der hjælper bestyrelsen med at formulere formål og værdier. I finder værktøjer, der hjælper bestyrelsen med organisering af opgaver, ansvar og kompetencer. Og så finder I værktøjer, der sætter jer i stand til at fokusere jeres rekruttering. Nu tager Lene over og præsenterer selve værktøjet. Formålet med at arbejde med jeres kernefortælling er, at I i bestyrelsen bliver bevidste om, hvem I er og hvad I står for. Med jeres kernefortælling får I en mulighed for at synliggøre jeres værdier og profil på en ny og skarpere måde. Det bliver simpelthen lettere at fortælle omverdenen, hvorfor aftenskolen er et spændende og interessant sted, ikke bare at være frivillig, men også underviser eller kursist. Når I først i bestyrelsen er enige om jeres formål og værdier, og hvordan I fortæller det til andre, vil det være langt lettere at tiltrække nye frivillige, fordi de nu ved, hvad I står for. Når jeg arbejder med værktøjet her, har I en fortælling om jeres aftenskole, som kan bruges aktivt, når I skal rekruttere nye frivillige. Vælg en ordstyrer, der holder øje med tiden og sikrer, at de kommer til ord alle sammen og kommer godt igennem processen. Husk at afsætte 2 timer, måske lidt længere tid, hvis I synes, det er svært. For at få lidt inspiration kan det være en god idé at starte med at læse jeres landsorganisations kernefortælling. Den finder I ved at gå ind på hjemmesiden i værktøjet Kernefortælling. Husk at have en tavle eller et stort stykke papir klar. Noter alle gode idéer ned. I kan eventuelt vælge en person til at skrive det hele ned. Nu kommer der en række spørgsmål, som I skal arbejde med. Brug cirka 10 minutter på hver spørgsmål. Ordstyreren kan være ansvarlig for, at tiden overholdes, og at I alle sammen kommer til ord. Det første, I skal svare på, er, hvad kendetegner jeres aftenskole? Herunder, hvad I er særligt gode til. Har I f.eks. en profil inden for bevægelsesfag eller sundhed? Eller har I en kreativ profil? Eller er det f.eks. musik eller sprogfag, som har en særlig plads i jeres aftenskole? Kom også gerne rundt om andre forhold, der kendetegner jeres aftenskole. Er I f.eks. dem, der altid har aktuelle emner på til jeres foredrag eller debatarrangementer? Er I dem, der er gode til at samarbejde med andre? Eller er I dem, som kommunen ved, at de altid kan få til at løfte en opgave inden for kultur og fritid? Diskuter spørgsmålene. Skriv alle jeres svar ned. Mens I gør det, så kan I sætte videoen på pause og tænd igen, når I er klar til det næste spørgsmål. De næste spørgsmål, I skal arbejde med, lyder: hvad gør jeres aftenskole anderledes end de andre i området? Hvordan adskiller I jer fra dem? Tager I for eksempel godt imod jeres kursister? Bruger I for eksempel Facebook meget i forhold til at give jeres kursister noget ekstra? Opfatter I jer selv som mere udviklingsorienterede end de andre aftenskoler? Kig rundt på jeres konkurrenter og snak om, hvordan I synes, I adskiller jer. Sæt videoen på pause, mens I arbejder, og tænd den igen, når I er klar til det næste spørgsmål.
Nu skal I som det tredje arbejde med spørgsmålet, hvilken betydning synes I, jeres aftenskole har i lokalområdet eller i kommunen. Det kan være noget med, hvilken betydning I har for borgerne i lokalområdet, til hvilken betydning I har for selve kommunen. For eksempel kan det være, at I opfatter aftenskolen som et vigtigt samlingssted for borgerne i lokalområdet, eller det kan være, at I har fået en særlig betydning for kommunen i forbindelse med samarbejde, f.eks. omkring rygestop, åben skole eller f.eks. flygtninge. Diskuter igen spørgsmålene og skriv svarene ned. Mens I arbejder, sætter I igen videoen på pause. Tænd den igen, når I er klar til det næste spørgsmål. Nu har I en masse svar om jeres aftenskole. Med til billedet hører også noget om, hvordan det er at være med i aftenskolen. Det kan fx være som kursist, underviser eller bestyrelsesmedlem. Det næste spørgsmål handler derfor om jeres opfattelse af jer selv. Hvordan er det fx at være ansat eller underviser hos jer? Hvordan er det at være kursist eller bestyrelsesmedlem? Diskuter igen spørgsmålene, skriv svarene ned og sæt videoen på pause, mens I arbejder, og tænd den igen, når I er klar til at gå videre til det næste spørgsmål. Nu er I klar til det sidste spørgsmål. Her skal I diskutere og svare på, hvordan I gerne vil opfatte sig af omverdenen, altså af jeres kursister, af borgerne, af andre foreninger, af kommunen med videre. Er det for eksempel tilgængelighed, der skal præge opfattelsen af jer? Det, at I er let at få fat på telefon, på mail osv. Vil I gerne opfattes som professionelle samarbejdspartnere? Vil I gerne opfattes som dem, der leverer kvalitet, hvor jeres undervisere har høj faglighed osv.? Hvad er det vigtigste for jer? Vi kan ikke det hele, men hvad er det vigtigste for jer at være profileret på? Diskuter spørgsmålet og skriv svarene ned. Sæt videoen på pause, mens I arbejder, og tænd den igen, når I er færdige med at svare på spørgsmålet. Nu har I svaret på en række spørgsmål og kommet frem til nogle svar, der fortæller om de værdier, jeres aftenskole bygger på. Jeres opgave er nu at samle de manglende svar til en meningsfuld lille fortælling om jeres aftenskole, om hvem I er og hvem I gerne vil være. I kan samle jeres svar i en kort beskrivelse, sådan cirka en halv side. Kernefortællingen skal bruges til at fortælle jeres omverden om, hvem I er og hvad I står for, så I på den måde gør jer mere interessant ved at synliggøre, at jeres aftenskole er et interessant sted at være frivillig. Når I har arbejdet med kernefortællingen, vil vi foreslå, at I på et andet bestyrelsesmøde arbejder med værktøjet frivillig strategi, som kan hjælpe jer med at få et overblik over, hvordan og hvorfor I vil arbejde med frivillige. Vi vil også foreslå jer at arbejde med værktøjet opgaveoversigt, som kan give jer et overblik over, hvilke opgaver I skal løse i aftenskolen, herunder hvem der skal løse dem, og ikke mindst hvilke opgaver nye frivillige kan løse. Held og lykke med jeres arbejde.